Mit navn er Brian Madsen. Jeg er missionær. Jeg bor her i Vejle. En missionær i dagens Danmark er en person, som har tid til at tale med mennesker. Tale med mennesker om livet, om det, som er svært i livet. Tale med mennesker om Gud. Jeg bruger det meste af min tid på formidling, på undervisning, på forkyndelse, hvor jeg rejser rundt og fortæller om Gud. Her i Vejle, der kan enhver komme og kontakte mig og tale om det, som er problemer i livet. Der er mange ting, der kan gøre ondt i livet. Og der kan det være rigtig rart at have et andet menneske at tale med. Du er meget velkommen til at kontakte mig. Du er også meget velkommen til at besøge vores missionshus og der møde nogle af de andre kristne, som er her i Vejle.